Hej igen. Så er Oliver og jeg tilbage. Vi er jo kommet tilbage fra Vigeland i Norge, hvor vi var på vækkelsesmøde for, det er snart 2 måneder siden. Ja. Og nu er vi her, og vi har en invitation med til dig. Vi ætla møta á skóla, et húsmøte. Her ætla vera saman, að syngja og að vera í bøn. Og her kunnu deila vitnesbyrd og annað millum okkum. Vi longast til en vekking. Det gør vi. Ja. Og húsmøte verður? Det er hjemme hos mig. Vi smider lige adressen ind her, så I kan se den. Så det er på Skala. Og vi er Herren blevet velsignet med en ganske fornuftig størrelse stue. Køkken-alrum. Og jeg gætter på, at vi har plads til ganske mange mennesker, faktisk. Alt er plads for 31. Det er det, vi satser på. Og drømme, ja. Ja. Alt er nok. Så kom fra hele landet og vær med til vækkelsesmøde. Det er for dig, der længes. Og det er særligt for dig, som tænker, at vækkelsen må gerne begynde med dig. Ja. Dig, der kan synge med på den der Let it start with me. Ja. Ja. For der er noget på vej. Der er noget i gære. Og Okkur rørelse. det er der. Ja. Og for vores vedkommende kan vi sige, vi vil gerne, at det begynder med os. Ja. At Gud må starte med at arbejde i os. Ja. Og at vi må blive fornyet i troen. Og det var vel faktisk det, jeg i hvert fald kan sige, jeg oplevede i Vigeland. Og det vil vi gerne, det vil vi rigtig, rigtig gerne have lov til at dele den oplevelse med jer. Så kom. Ja. Vi ses forhåbentlig den 30. Klokkan 19:30 på Skala. 3. august. Ja.